Velkommen til den her video. I dag, der søger vi inde på, hvad fanden er det nu, den her hedder? Kan du huske, hvad serveren hedder? Inde på superawesome? Nej, den hedder white. Nej, det er hvad den hedder. Det er så, hvad den hedder, ja. Og vi har fået nogle gaver af ejeren. Det er en gave her. Skal vi åbne dem nu? Skal vi åbne dem på 3, 2, 1, nu? What the fuck? What? Det der, det forventer man ikke hver dag. Okay, jeg har en her lige derovre. Så ligger jeg min. YouTube, jeg klipper lige hurtigt. Nej, vent lige. Jeg slår lige chatten fra. Jeg klipper lige. Så YouTube. Så er vi tilbage. Skal jeg egentlig... Hvor ligger din ting? Hvad mener du? Så skal du ikke lægge din ting i en kiste, eller hvad, drenge? Goddag. Jeg har hørt, at jeg har fået en lille celle her. Ja. Tror I godt, jeg må være med i den, eller? Snak med ham der om det. Du skal ikke gemme dig. Hvad fanden? Se. Hvorfor skal jeg have det? Må jeg være med i cellen? Må jeg være med? Ja, så det der. Vi skal lave vores egen casino herinde. Ja. Ej, det vil faktisk være her luksus. Det ved jeg nu ikke. Giv mig lige det der. Hvad fanden? Husk at plante igen. Det der. Nej, det er til weed og seeds. Det glemte jeg. Ja, det skal bare legetøj. Ja, jeg går lige over i min celle og henter mine ting. Men hvorfor skal det her hen? Har du seeds? Ja, det har du. Fedt! YOLO! Okay, her er 2 til hver. Bare... Ja. Der ligger 2. Jeg har ikke tid for helvede. Hvorfor skal vi gemme? Hvorfor skal jeg lægge de her ting, jeg lige fik? Er den her knockback, eller hvad? Au. Den ligger bare her. Tror du, at ham der, han kommer tilbage? Det tror jeg ikke. Jeg tror, han gerne vil være med til det. Jeg også her. Hallo, skal vi tage dirgear på? Hej, drenge. Goddag. Igen. Jeg tror ikke, du skal tage det på nu. Hvad? Oh shit. Hallo, dreng. Ej, min mad, min æbler. Hallo, vent lige, dreng. Undskyld YouTube, hvis skam lige blev helt sort. Kom med her. Og sådan der. Nu er jeg tilbage. Min mad og min æbler. Seriøst? Blæk ham! For helvede, jeg vil bare godt have mit brød igen. Eller mit mad. Giv mig mit brød. Nej! Han skal have det igen. Du kan få... Vi kan få... Nå, jeg tager bare 2 stacks. Giv mig det igen. Jeg kommer igen senere. Ja. Giv mig mit brød. Hallo, du der. Ved hvor black mark er? Ja, jeg finder det til næste gang, ikke? Ja, okay. Magnus, giv mig lige brød, jeg ved mig, at jeg lægger. Jeg har en mega god sted. Ja. Du skal jo tage det, dit fjols. Slår du mig? Nej, undskyld. Jeg har et HP. Prøv at se, jeg har mine... Jeg får ikke nogen pickaxe. Jo, det har vi da. Jeg prøver at kigge i den her chest. Nå, okay. Du må ikke grode over i min kiste, okay? Altså, vi har en kiste hver. Altså et kisterum hver. Så fra den her halvdel, der er en skeleton. Okay? Ja, prøv at se, hvor jeg har ligget. Det er fandme klogt, ja. Der kan du lige få en chest. Ja, det er fandme ikke godt, det der.
Skal vi lede efter BM? Jeg lægger lige det her i min armor chest her. Eller? Ja, det er fandme godt lavet, hva'? Jeg har brug for noget. Hallo, er du så at fjerne alle dine ting herfra? Nej, det var kan du ikke op i den her? Jamen, det her, det skal være et andet chest. Hallo, du rutter selv op i dine ting. Det der, det skal jeg ikke have. Jo, han dropper det til dig. Jo, det var. Tag det, eller så clear, eller så fjerner du det hele. Hvor skal jeg lægge det? Jeg var i din armor chest. Det her, det er kun til fuld diarmor. Bare læg det i en af de små chests. Nej, jeg har ikke det her. Fordi den her oppe, der skal nemlig være til mine ting. Altså de der ting, som man miner. Hvis du forstår det. Og den nederste, nej, så skal jeg også lige have det her som. Det var flot maleri, jeg har lavet. Og det der til guldæg også. Jeg leder lige efter BM. Vil med? Hvorfor prøver du at komme op? Det kunne være, at du havde lavet en hemmelig gang ud herfra. Det skulle vi have lavet. Tror du, han udspiller mere også? Det ved jeg sgu ikke. Men shift-klik. Jeg svær Altså, jeg frem. er ikke dum. Har du. Okay, brug den her som våben. Altså, det er en Hvad? Hallo, tror du, at det er hans hjem? Ja, det ligner det. Vi kan ikke komme til hans hjem, jo. Okay, den er også deres hold. Er det afløbet? Er det? Hej, dreng. Ja, det her, det beder jeg. Her kan man sgu da selv lige godt prøve at kigge her. Brød! Kom, lad os skynde os. Jeg skal jo slet spawn. Jeg vil lige have sat mit hoved. Ja, okay, sæt. Sådan der. Shit, man. Lækker. Kan du godt lige hurtigt bare lige gå? Hey, kan du lige gå og kigge på det flotte maleri, jeg har lavet? Nej, hvad? Det vil jeg have skaffet til jer. Hallo her, der er en halv stak mere til dig. Der er en halv stak mere til dig. Hvad mig? Jeg skal ikke tage. Hvad mig? Hvad mig? Jeg vil også have noget brød. Du kan få en stak. Skal vi gå med til det? Så jeg har to. Vi deler det lige op til alle. Jeg vil godt dele. Nej, jeg vil. Okay, giv mig alt brød, så deler jeg det op. Hvorfor skal vi dele det? Hvorfor skal vi dele med ham? Ej, bare gør det. Giv mig det. Jeg har givet jer det hele, så I kan bare få det der. Giv mig det der. Giv mig det hele, så deler jeg det op. Ja, jeg har givet jer det hele, så jeg skal have halvdelen. Det skal jeg for meget. Vi skal dele det op. Er der ikke 6 stacks? Jo, der er 6 stacks. Du kan få 2. Ja, tak. Au, du skal ikke slå mig dog. Ellers så giver jeg den væk. Må jeg ikke få et sværd? Du smed jo mit væk, kan du huske det? Hvad? Hold kæft, man. Nu har mig givet dig det. Jeg tager Chapnes 2 svær. Kom så, nu, for helvede. Kom så, nej, Chapnes 1 svær. Nej, det er ulovligt, har jeg hørt. Nu er jeg, kom så. Okay. Er det ulovligt? Er det ulovligt? Det er ikke noget, det der. Det er bare, det er ikke noget. Roligt. Det er ikke noget. Jeg har jo ikke hjemme vores brød. Vi tager ikke gear på din. Hvad leder du efter? Hvad fanden? Hvad fuck er det? Hvad fanden er det, I har lavet her, mand? Kom, han er faktisk Dreng. Vi skal ud af fængslet snart. Jeg har et fængsel, et mere luksusfængsel. Kom.